Velkommen til Tyrkisk 8, lektion 18, dag 52. Og så blev det lektion 18, dag 52, og lektion 18, altså ren repetitionslektion. Det skulle helst ikke være noget nyt, i hvert fald kun minimalt. Og det er ligesom de to andre bøger, samme system. Og det første, vi skal her i lektion 18, dag 52, det laver side 48. Og det er så den her side. Oversæt til dansk. Så det gør du bare nu, og så retter vi den sammen bagefter. Godt, du har lavet øvelsen, og vi retter. Bup, tjek, ikke smas. Denne kniv sker ikke godt. Onlar, ailemi, sevmesler. De, min familie, kan ikke lide, eller elsker ikke. De elsker ikke min familie, eller kan ikke lide min familie. Yumurta sevmes. Han eller hun kan ikke lide æg. Gönül burada uyumaz. Gönül her sover ikke. På restaurant saat kaçta kapanır. Hvornår plejer den her restaurant at lukke? Mehmet çok konuşmaz. Mehmet taler ikke meget. Ayşe sık sık kulak gitmez. Ayşe går ofte ikke til skolen. Tager ofte ikke til skole. I skole. Levent çok konuşur mu? Taler Levent meget. Sen her gün koşar mısın? Løber du hver dag? Bunu her gün yapar mısın? Laver du dette? Eller gør du dette hver dag? Sen her hafta bir gazete okur musun? Hver uge en avis, læser du en avis hver uge? Sen her gün television izler misin? Ser du tv hver dag? Sis her sådan man kahve içer misiniz? Drikker I kaffe hele tiden? Og Asla öğrenmez, han lærer, eller han eller hun lærer aldrig. Onlar asla gülmezler, de griner aldrig. Sen bazen şarkı söyler misin? Samtidig synger du samtidig. Og her gün et hjerme. Spiser han eller hun kød hver dag? Og her sammen kan sig nærme. Vinder han eller hun hele tiden? Sen her gün syd i tjermesen. Drikker du mælk hver dag? Hvor jeg sikker galler med sin, kommer du ofte herhen. Husk, når vi har sådan en bevægelse hen imod noget, så kan vi ikke sige Buddha da, så skal det være Buddha ja. Fordi vi har en bevægelse. Siksik hatta ya parmesan. Laver du ofte fejl? Man kunne også have sagt hatalar. Det er ikke så vigtigt, om det er hata eller hatalar. Det, ja, det skal man ikke tænke så nøje over, om man siger det ene eller andet. Siksik sinema ya gidamesan. Ofte går du, ofte tager du ofte i biografen, og husk lige på, biograf hedder ikke i ordbogen. Hvis man tager en tyrkisk-dansk ordbog og slår biograf op, så hedder det ikke cinema, ja, så hedder det cinema, ligesom engelsk. Det der YA, det er fordi, at det er en bevægelse hen til biografen. Så er der kommet sådan en endelse på. Bebek sik ağlar mı? Kader babyen ofte. Og det næste øvelse, det er så side 53, og der er noget repetition her af bidform. Så lav den, oversæt til tyrkisk, og så retter den sammen bagefter. Godt, vi retter den, og jeg laver den bare på den nemmeste måde, det vil sige den der, altså uformelle form, den korte, den nemmeste. Så det har jeg valgt at gøre. Gal, g
Git. Ja. 4. Itch. Og 5'eren. Japma. Syng. Sharke. Søjle. Læs. Oku. Skriv. Yes. Kom ikke. Galma. Gå ikke. Gitma. Drik ikke. Itchma. Syng ikke. Sharke. Søjle med. Læs ikke. Okuma. Skriv ikke. Yasma. Kø. Satan al. Eller bare al. Køb ikke. Satan alma. Eller man kan også bare sige alma. Bevæg dig ikke. Harket. Et med. Sov ikke. Uyuma. Det du så skal gøre nu, det er at gå til side 54. Sætning og lektion 18. Og nøjes med bare at lytte til dem. Du behøver ikke udtale. Og den lydfil, du skal afspille, mens du sidder og kigger lektion 18 sætninger, det er så den, der hedder sætning og lektion 18, det er 52 og 53. Så den skal du afspille. Og igen, jo flere gange, jo bedre. Som ekstra øvelse, gå til side 47 og oversæt passivt. Det vil sige fra tyrkisk til dansk, så dæk de danske sætninger til mest af papir, og så bare oversæt fra tyrkisk til dansk, og kontrollere selv, om du har fået det rigtige svar. Så det er ligesom, du kender det. Det er en rigtig god måde at, ligesom at få repeteret stoffet fra lektions 17. Det er rigtig godt givet ud. Og så ses vi igen i næste video. Den kommer så til at hedde lektion 18, dag 53. Og husk, at du kan bestille bog 3 ved at skrive på den her mailadresse, olaasbi@yahoo.dk, og den koster 190 kr. Og man får bogen i pdf-format, masser af lydfiler i mp3-format og 2 ekstra videoer med ekstra træning. Det vil sige 2 videoer, som ikke er på YouTube. Og bog 1 og 2 kan selvfølgelig også bestilles på den samme e-mailadresse, og hvis man køber begge to på en gang, så koster de 320 kr.